Rolf, som jeg spiller i Lang historie kort, er en lidt over middelaldrende folkeskolelærer, som er gået lidt i stå i sit kærlighedsliv. Han har sine venner og sine bekendte, men han har ligesom lavet en beslutning om, at han ikke vil involvere sig i et dybere kærlighedsforhold igen. Men Dina, spillet af Mirjana Jankovic, har en anden idé. Så hun bryder simpelthen igennem alle hans grænser. Og derfor oplever Rolf lidt sent i livet den helt store kærlighed. Når jeg bliver tilbudt en rolle, så er det selvfølgelig vigtigt, hvis der er et manuskript, og det er der som regel, eller i hvert fald et oplæg til et manuskript, at få læst det. Og så ser jeg altid, at det er noget, der på en eller anden måde umiddelbart påvirker mig emotionelt. Eller noget, jeg synes, der kunne være sjovt at lave, at noget, jeg eventuelt ikke har prøvet at lave før. Rolf ramte mig med det samme som karakter, og jeg havde lyst til at portrættere ham. Hans ensomhed, hans ønsker om kærlighed, hans længsel. Så derfor var det helt naturligt for mig at sige ja til det. Det mest udfordrende for mig, og jeg tror for os alle sammen, har jo været, at den her film består af 8 forskellige fester, sammenkomster af forskellige art. Og for eksempel holde en fest i gang fra kl. 8 om morgenen til kl. 6-7 om aftenen på solbærsaft og hyldeblomst. Det kan godt være lidt svært. Men holdgejsten var der, og Maj var god til at spille musik og holde os i gang. Så jeg synes faktisk, at festerne er blevet rigtig, rigtig vellykket. Jeg tror først og fremmest, at folk kommer til at more sig. Fordi det er en komedie. En kærlighedskomedie, en parforholdskomedie, en relationskomedie. Og når det er sagt, så tror jeg også, de kommer til at tænke lidt over deres eget liv og deres egne forhold. For jeg synes, vi kommer hele vejen omkring, hvordan det er at leve sammen med et andet menneske. Om det er 2 kvinder eller mand, kvinde, hvad det nu er. Så jeg synes godt, man kan blive lidt klogere på sig selv og på parforholdet. Men først og fremmest synes jeg, det er morsomt. Altså nu går jeg jo aldrig til fester mere, for det er jeg nok blevet for gammel til. Så rent faktisk er Lang historie kort den bedste fest, jeg har været med til i rigtig lang tid.